Vil du byde på en offentlig opgave i udbud, gælder udbudsreglerne, der består af to regelsæt, udbudsloven og tilbudsloven. Størrelsen af byggeriet afgør, hvilket regelsæt der bruges. Udbudsloven gælder, når entreprisesummen er større end 38.624.809 kroner. Er entreprisesummen mindre, gælder tilbudsloven. Beløbsgrænsen reguleres hvert andet år. Skal et byggeri udbydes som fagentrepriser, er det den samlede entreprisesum, der afgør, om udbudsloven eller tilbudsloven gælder. Udbudsreglerne gælder for offentlige myndigheder som stat, region og kommuner, offentlige retlige organer som for eksempel almene boligorganisationer, DR og metroselskabet, private bygherrer som modtager offentlig støtte, hovedentreprenører, der har vundet en opgave, der er omfattet af udbudsreglerne. For hovedentreprenører gælder: har de vundet en opgave, der er omfattet af tilbudsloven, er de forpligtet til at overholde tilbudslovens regler, når opgaven udbydes til en underentreprenør. Er opgaven derimod omfattet af udbudsloven, er hovedentreprenøren ikke forpligtet til at udbyde opgaven til en underentreprenør efter udbudsloven. Private forbrugere er ikke omfattet af udbudsreglerne. Det samme gælder store private virksomheder, men de kan vælge at følge udbudsreglerne, bare de gør opmærksom på det i udbudsmaterialet. Er du i tvivl om en opgave eller bygherre er omfattet af udbudsreglerne, så er du altid velkommen til at kontakte Dansk Byggeris juridiske afdeling på 72 16 00 00.